Hej YouTube, og velkommen til den her video. I dag, der ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal lave. Jeg tror, vi skal lave noget... Altså, vi skal selvfølgelig, det laver vi aldrig, det her over. Men så skal vi nok også lave noget sti herned til. Kørt den her samlet her rundt. Altså, lave sådan herover måske en bro. Og så ellers en sti. Og hvis I har lagt mærke til det, så har jeg... en anden shaders på lige nu, end jeg plejer at have. Fordi den anden, den stoppede bare med at virke. Det er så det irriterende, den her. Jeg kan ikke se, hvis jeg rammer eller ikke gør. Så. Plus man kan også se bedre igennem glasset her, så det kan godt være, at jeg bare holder den med den her. Men vi mangler noget glas og lidt rundt omkring. Men jeg tror egentlig bare, at vi skal have bygget det her færdigt herover. Altså fået kørt rundt. Så vi kan også gå ned og kigge, tjekke minen ned. Og nu glemte jeg selvfølgelig at starte tiden, så nu har jeg startet tiden nu. Det var ikke så smart, så nu cutter vi 5 minutter af eller sådan noget. Tror jeg. Det passer nok meget. Nå, jeg tror vi har brug for en spand. Ja, vi havde faktisk noget jern på os, det var da rimelig smart. Sådan der. Det ligner ikke, der er nogen flere problemer. Når vi havde ikke noget mad, så blev vi nok nødt til at æde noget af det her pis. Det gør så... fanden er der galt med den? Nå. Jamen vi kan lige tage en tur hen. Nå, der er det, der har været noget, vi kan grave lidt ned. Det var ikke meningen.
kan være, der er der spændende hernede. Der er lige en hel masse dejlig jern her. Jeg kan høre vand. Jeg ved bare ikke, hvor tæt vi er her på overfladen. Nå, vi fandt der noget. Det tror jeg, vi har haft kigget i, eller har jeg. Har vi nogen pil? Nope. Men vi har da en boot, just in case vi får nogen pil. Jeg har ikke noget bygge mig selv på her. Sådan der. Der er masser af jern hernede. Men det tager vi ikke den her gang. Jeg tænker bare, at vi bare lige går på opdagelse den her gang. Fordi vi har jo det her vand, jeg ved ikke helt, hvor det fører hen. Nå, det er egentlig bare den samme hul, bare længere ned. Ah. Vi har også noget her. Jeg har heller ikke noget shot den her, men den her vej.
Det er også bare noget rigtigt, den her vi ved. Sådan her. Der var heller ikke noget specielt. Tænker lige, vi skal have lavet noget i dag, så tænker lige, vi får lavet noget glas. Det tror jeg også det sidste, vi laver i dag. Har vi nogle sten, så vi kan lave noget? Har vi her selvfølgelig ikke noget? Det er nyt. Det kan vi også lige gøre. Det er meget mørkt lige nu. Så jeg håber ikke, der spawner nogle monster. Så har vi lidt at gøre godt med. Vi har også lidt glas her, vi kan lave noget af. Vi skal også lige have brændt noget sten. Og så kan turen gå over, vi skal lige have noget med. Sådan der, det tager det fra det her. Nå, jeg tror egentlig, det var alt for den her gang. I må hygge til næste gang. Jeg tror egentlig, det der fredag noget, det kommer lidt an på, om jeg har tid, og om jeg har noget at lave til det. Så bliver det sådan nogle vlogs, hvor jeg egentlig bare har filmet sådan en hel masse forskellige ting fra nogle forskellige dage, og så bare sætte det sammen. Så, ja, vi ses. Hej. Thank you.